på midten. Og der er det Hassan, der sætter den. Rilvan Hassan kommer ind i banen igen, som vi så det også efter første angreb. Og det er så Rilvan Hassan. Og der kan det blive på fødder. Og score Rilvan Hassan her. Så finder Hassan Rilvan, og det er godt scoret her til FC Midtjylland. Lynhurtig modsvar. Og giver en aflevering der. Ja, ja, det rykker der på vinden frem mod Hassan, og så har vi en rejse. Til Rilvan Hassan. Rilvan